Er det billigt at leve her i Danmark? Nej, ikke efter vi kom ind i fællesmarkedet, så blev det værre. Selvom det fra 1. januar 1973 var blevet helt legalt at sende dagligdagens ærgerelser i retning af dem nede i Bruxelles, så gik man ikke helt fri, hvis man hed Anker Jørgensen og sad i chefstolen i det danske statsministerium. Så må vi se, hvad posten siger her i dag. Om der er nogen, der skælder ud. Hvem har sendt dig den flaske? Jeg ved det ikke. Den er desværre bitter. Der var brok og protester i rigelige mængder til Anker, og i det hele taget til året 1973. Især priserne var svære at tolerere. Ja, for hver dag jeg går i forretninger til dyre og dyre. Man går ind og køber en lille flaske fløde, koster 90 øre den ene. Dagen efter koster en kroner 10 øre. I går kostede en liter mælk i karton 1,58, og i dag er prisen 1 krone og 87 øre. En husmor startede Folkets Forbrugerkomité og fik endog et møde med statsministeren. Hvad venter de at få ud af det? Vi venter at få momsen fjernet fra alle fødevarer, og så venter vi et totalt prisstop på alt. Men der var ikke meget, han kunne stille op. Forbrugerne må naturligvis være indstillet på at indrette sig på det nye europæiske prisniveau. En del af skylden for prisernes himmelflugt kunne Anker dog med god samvittighed sende videre til de oliesjejker, der i oktober satte prisen på en tønde olie op til det tredobbelte. Man gik med andre ord en kold dansk vinter i møde, hvis man ikke værgede for sig. Oliekrisen medførte desuden, at Folketinget ved lov indførte bilfri søndage. Sådan så trafikken ud i Aalborg ved middagstid. Benzindrengene Gasolins forsanger Kim Larsen var måske endnu ikke kendt af alle og enhver. Kender du Kim Larsen? Nej. Nick. Kim Larsen? Nej. Men Larsen tog et stort skridt i retning af rollen som nationalskjald med sine lystige viser for voksne på solo-LP'en Værsgo, der høstede fine roser. En charmerende jordbundenhed, der balancerer provokerende på grænsen til det infantile, gør Lim Carlsen til dagens mand i skysovs. Det er meget godt. Kan der siges mere? Ej, den var vist svær at brokse over. Så gik det lidt nemmere, hvis man var abortmodstander. Loven om fri abort blev nemlig vedtaget den 13. juni. Det nystiftede Kristelig Folkeparti høstede godt med stemmer på den konto og blev den mindste af flere store overraskelser for de gamle etablerede partier ved jordskredsvalget i december. Det kom sådan set også som en overraskelse, at Vietnamkrigen nogensinde fandt sin afslutning, men i 73 kunne en fredsaftale underskrives i Paris, og den 29. marts forlod den sidste amerikanske soldat Sydvietnam. Så kunne man altså ikke længere brokke sig over den krig. Men heldigvis var der rigeligt med uretfærdighed andre steder på kloden. Militærkuppet den 11. september i Chile mod den folkevalgte præsident Allende gav anledning til protester både herhjemme og i resten af verden. I Danmark var det vælgernes utilfredshed med stigende leveomkostninger og skatter, der åbnede døren effektivt for nye skikkelser på den landspolitiske scene. Gladsaxe socialdemokratiske borgmester Erhard Jacobsen og enmandshæren Mogens Glistrup lod sig ikke blot interviewe til tv med en håndbajer inden for rækkevidde. Skal vi lige skåle en gang? Men de kunne især tale, som menigmand kunne forstå det. Kapitalisme, socialisme, liberalisme og alt det der, det er 150 år gamle floskler. Men efter min mening er du moralsk at betale skat. Glistrup havde et par år gjort sig til underholdende talsmand for skattenægter og andet godt folk, og havde i 73 fået etableret et fremskridtsparti, der nu gik til valg på cirkussynspunkter som afskaffelse af socialhjælp mod etablering af havregrødsautomater. Det gav 25% opbakning i en meningsmåling. Erhard Jacobsen havde været socialdemokrat i mere end 40 år. Han var for nylig blevet landskendt for sin harme over de røde lejesvende i Danmarks Radio, men var så sandelig også efter de venstreorienterede i sit eget parti. Til sidst var skilsmissen eneste udvej. Erhards nye parti, Centrumdemokraterne, var en realitet og samlede 51.000 underskrifter på bare 10 dage, ganske kort før valget. Han var ikke kommet sovende til sine politiske resultater, men tog sig dog en selvsikker middagslur på selve valgdagen, mens alle andre ventede i åndeløs spænding. Erhard vågnede op til 14 mandater fra vælgerne, men blev dog overgået af Glistrup, der havde givet mandat til sig selv og trukket 27 andre med. Statsministerposten skal afskaffes. Den skal afskaffes? Ja. Hvilken post skal de have? Minister til afvikling af offentlig virksomhed. Antallet af partier i Folketinget blev fordoblet, 60 mandater tog de nye,
Og så endte det hele alligevel med, at en af de gamle, venstremanden Poul Hartling, dannede en spinkel mindretalsregering. Dengang i 1973.